Og lurer både Dreyer, Isaksen og Kavar på de her bolderobringer. De så kan blive sat hurtigt i scenen. Lasse Berg Jonsen. Også en herlig aflevering fra ham. Lasse Berg Jonsen. Skarp aflevering frem mod Kallesø. Og få øjeblikket til dig. Comeback til Rasmus Falk, der står og bliver instrueret nede på i det tekniske felt foran bænken. Oi. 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 Til felt. Spillere, der har haft brug for at lege angriber først for at komme ind på holdet. Men den finte har de faktisk brugt før, både med Diomande, som spiller på midtbanen nu, og også tidligere med Kudu. Ankersen på Brøndby IF. God boks. Ej, det vil man selvfølgelig sige, når vi kommer længere ind på sæsonen, at det er fint, at de er overstået. Men det ligner altså en ny storhedstid, det her. For Randers, de kigger ind i. Så du den aflevering der? Ja, ja. Ja, ja. Hårdt, hårdt. Og igen skiftet for Lasse Berg Jonsen over mod Ankersen. Lidt ny rolle i dag. Ankersen, han er blevet sat i scene mange gange af det her. Det kan godt blive giftigt for Randers. Kommer tæt ind under målet. Og vi får lige at vide, at han kommer i studievalget. Og det glæder vi os til. Fordi hvad der går igennem ham, da han scorer det mål. Oha. Ankersen, ikke offside. Står han igen her som en anden quarterback. God aflevering fra Berg Jonsen over til Koblin. Ankersen. Randers lige har afværet den første og største OB-reaktion på scoringen. Og lidt mere ro over Randers spillet nu. Jo, den var ikke god for Lukas Andersen. Der også bliver overspillet den anden vej. Det er godt lavet der, Udæ. Og så har Randers muligheden for at sikre hende over til venstre. Det er ham, der sigtes efter. Og som har fart i fødderne, skal lige ud og hente den. Skidt berøring af Luka Prip. Så kan Plyster komme ind og trykke på mål. En god afslutning. Og en lap på. Nu er mærket driblinger. Lasse Berg Jonsen. Det er den her aggressivitet, Thomas Thomasberg vil se. Lasse Berg Jonsen. Bundgaard, spark! Nu til Randers, fordi er på bolden igen. Lasse Berg Jonsen, dygtig fodboldspiller, ikke? Altså, super lige spillet til sig og tager en lille drib. Lars eller FC København, ikke efter scoringen, er de ikke faldet lidt for dybt, i stedet for at udnytte momentum. Retorikken var lidt skarpere for Randers FC for et par, ja, efterhånden halvandet år tilbage, da de ikke havde tabt til AGF i 5,5 år.